velkommen til kanalen. Og ja, så er vi landet i Ringsted. Jeg har kørt på motorcykel. Og Lars tog den hvide Volvo. Og står her, og Lars elsker mig på kamera. Yeah. Han er en fødte YouTuber. Det er lige mig. Så får vi besøg af DCE, han står her. Ja, det er ikke Mads, det kan I godt se. Men det er Mads' udsendte bedste medarbejder. Og vi har også Peter med, han har også været fast besøgende. Ja. Og Tiny står derovre og er ved at stjæle min bil, det er også okay. Bare få den tilbage senere. Så med ellers så skal jeg lige skifte til noget andet kluns, og så skal vi lige rundt og filme lidt og noget. Og de havde ikke bestilt strip, men det vidste de ikke, de fik. Woo! What a dick. Jeg tænkte på, at de der damer skulle vaske en dag, det er derfor, den er sådan. Nå ja, det er rigtigt, der kommer ja. Der. Der kommer pornoduller og vasker. Det kan vi fandme lide. Den er også beskidt. Hvorfor er de? Ja, det er også skært. Nej, okay. Lars, skal du vaskes? Ja. Bag ørerne. Ja, bag ørerne. Nå, vi skal ud have en runde. Vi skal lige se, hvad der er. Og jeg ankommer på den her fine sag i dag. Ja, den er fin og fin. Det er sgu, hvad det er. Det er... Det her er det, man kalder en dræbersnegl. Det skider jeg på. Er der sindssygt, den er stor, mand. Det er nok den sætning, jeg har hørt mindst i et soveværelse. Hold kæft, hvor den stor. Jeg troede aldrig, jeg skulle se dig en elbil, Mads, men det er så sket. Det er sgu ikke el, det her. Det er hybrid. Jeg bruger fødder der også. Fy for satan. Der er satan nogen, der har brugt nogle penge her. Jeg forstår ikke folk, der bruger penge på biler. Det er jo håbløst. De får dem aldrig igen. Nu er jeg også blevet vandkølet. Det bliver bedre og bedre, det her. Nå, så skal vi sgu ud og rulle med... Velkommen til Bad Bo 365. I dag er vi hos... Eller har du lavet intro? Nej. Ja, perfekt. Vi er hos DriveMate, Konstrup, Seacare, BTS. Vi er ude med Antium, Diffgang. Det er Claus' bil, vi har snuppet. Ah. Der er håndstok, der er lav gearvælger. Der er rigtig meget varme på, kan vi se her. Ja, det er min køler, der ikke har det så godt her. Den er lige midten, dog. Kan vi rulle vinduet ned herovre? Kan man rulle vinduet ned herovre, spejder? Nej, der er stadig klistermærker. God damn it, hot boy! Har meget varmt, jeg tager kasketten af, tror jeg. Nå, vi lader se, hvad det kan, sådan en gammel pisse, jeg sker. Jeg har ikke set en driftbil i 15 år, tror jeg. Let's go, SWAT boys! Sådan ser det, når man kører ordentligt bil. Hvad er smuttet? Åh, der er varm! Lad mig lige køre ind på pladsen, den er varm! Jeg skal lige have et væk, væk, væk! Den er varm, væk! Hot shit! Det var meget varmt. Det var meget varmt inden. Fucking sauna, mand. Det er autentisk for helvede, du må ikke pille af.
Det vil sige, på vej hjem, der skal du sidde sådan her. Stærkt. Det er det TV2, der vi arbejder bedst. Sådan er det. Uddokumentere ungdomskulturen. Fuldstændig. Det bliver skide godt. Når det bliver færdigt. Ja, ja. Hvornår bliver det sendt, det ved vi ikke. Se nu. Vi skiltetuner lige en politibil. Og det bedste er, de ved ikke noget om det, Velrun. Sådan det er. Og det er god nok, en politibil. Jeg siger ikke, at den lige har fået. Det er nok, nu er det nok stationens hurtigste patrulje på. Og smukt. Så den skal vaskes inden i patrulje, så den også. Tillykke med det. Det er meget dyrt. Fik du det med, Allan? Det er meget dyrt. Du er super flink i politiet. Der er jo ikke noget der. De står og hygger sig. Er de kørt? Nej, det er ikke. Så. De står bare og kigger lidt. Der sker ikke så meget på stationen i dag, det er mit gæt. Nå, så skal vi fandme have testet de der fucking pølser. Jeg er blevet sulten, og det er herovre, det sneer, kan jeg se. Lars siger, de er gode. Er de gode? Ja, de er super gode. Nå, jamen så... Nå, så mødes vi igen, kan jeg se. Nu har jeg dig på video, ja, og du køber pølser. Skal vi bare... Vi håber, de er gode. Det ser god ud i hvert fald. I får en anmeldelse lige bagefter, lover jeg. Nå, Lars skal ud og drifte. Jeg får hooket ham op med den her pisseæske her. Det kan jeg fandme noget. Den er grøn. Den er grønt og godt for øjnene, det ved vi alle sammen. Så han skal ud og have noget stril. Og jeg aner ikke, hvad han skulle have. Ham skulle køre med, kender jeg ikke. Men han står der nok ikke ihjel. Så kører vi sgu ind. Så nu skal vi have et interview med Punani Chris. Det er hende, der står for det. Hun har 2-3 virksomheder herude. DriveMate ejer hun, Sika ejer hun, og Koldstrup. Vi glæder os så hun har planlagt alt det her. Nogle driftbiler her. Jeg er i hvert fald med til det, ikke også? Men jeg er med til det. Hun har ikke noget, heller ikke en grim Honda. Nej, ikke nogen grim Honda. Ikke to i hvert fald. Ja, 2 grim Honda. Ja. Det er sgu rigtig noget. Bare ikke, at man klarer sig så meget 2x3. Ja, jeg ved det ikke. Det har jo bare været inde i en dør 2x3. Ja, men altså... Det kan man godt se her, der har hun været inde i en dør. Ja, når kæresten siger ostmad, så mener han fandme ostmad, og så knækker armen. Det er det, altså det er bare... Hold da kæft. Sådan er det. Ja, så lidt, de er lidt easy herude. I can't take no loss, I don't even know what it costs. I hit the ground and it go off, yeah. Hit the ground and it go off, yeah. I can't take no loss, yeah. I don't even know what it costs, yeah. I hit the ground and it go off, yeah. Hit the ground and it go off, yeah, yeah. Run it, ooh. I really feel it's my time, think it's my year, yeah. I really feel it's my time, think it's my year, yeah, yeah. I really feel it's my time, think it's my year, yeah, yeah. I really feel it's my time, think it's my pen ready. Used to hold myself back, my self-esteem been padded. Gotta keep on chugging, yeah. Ran through everything in front of me, my smoke pen. Jeg kan også sige dig, Peter, hvis du har vundet noget som helst, så skal du ikke med mere, så er det slut. Så får vi fundet vinderen, for den er her endnu.
dagens fedeste bil. Dragon Racing, kom her op med den Skyline. Dot, dot. Ja. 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 En rigtig fed lille gaderacer, den der. Og kom du bare herud, og har I flere fra teamet i Dragon Racing, så kom herover med dem, så vi kan give jer en klapsalve for den der fede bil. Giv dem en hold her ved Kolstrup Racing og teamet bag BTS her. Ja. Vi siger tak til René Diffgang. Men super fed dag. Tak til jer publikum og også for, at I har været. Det har været en oplevelse og en fed ting, at I gad at komme. Rart at se jer alle sammen. Farvel herfra, og tak for i dag. Super godt. Hej med jer. Nå, så er der afslutning. Nå, Allan, du var her ikke. Du kan klippe en fed dag igen. Tænkel, så er vores usynlige ven, Hu Chi Minh, han har spist sindssygt mange pølser. De var fandme gode. Der er ikke andet at sige, Peter. Hvad synes du, Lars, om det her? Det er faktisk, han har været. Det var vildt. Sig noget mere, Lars. Sander, kom nu. Bare Peter, din tur. Hvad synes du? Jeg kan ikke lige være her. Der er ikke nogen pokaler til mig dengang. Kællingerne, en er bange for kameraet, den anden har ikke noget forsølet plastik med hjem. Det er helvede til. Det har været en pissegod dag. Det har været super fedt. Politiet har også været forbi. Det var skide hyggeligt. De supportede Badmo 365 med, det er meget dyrt sådan noget. Det kan vi godt lide. Så er det Jonas' tur. Hun skal bare sige på kanalen. Det vil jeg sgu da ikke lige helt. Det er meget dyrt. Perfekt. Og det var alt for koldt for tuning i Ringsted. Vi ses. Take it away. Har du noget at tilføje? Ja, fedt draft. Super fede biler, god stemning, god stil for politiet. Alt i alt, pissegodt. Vejret har været perfekt. Det er fint. Sidste ros, jeg gerne vil give dig. Det er den kasket der. Pisseflot. Vi ses hos Kolstrup Tuning. 1. juli er der træf igen hernede. Kig forbi. Super fedt. Og Allan, næste gang så er du med. Vi ses. Så er det ud at køre. Smæk røven i sædet. Yo, hop ombord, så er vi flyvende som en kondor. Old school roadtrip på det digitale kontor. Band på 365, giver den gas på en Harley, der brummer. Det er en kørende palads, drenge røgboksen krop 42 plus, Badmo han er chefen. Det her er Hantos, en garage med stil. Med humor og med biler, vi chiller på YouTube. På vejen stabiler, flash og tattoos. Og hestekræfter dagligt, smæk røven i sadet. Hvis du vil se noget farverigt, ude i alle vejen, så godt kørende man kan blive. Det er Badmo på kanalen, jo det her er hans liv. We'll be right back.